Og du behøver ikke at have det største jern på. Du kan også bare være dig i al din dejlige nøgenhed, og det er jo bare lækkert. Hej med dig, og velkommen til endnu en omgang Sexpanelet. Jeg hedder Jakob, og i dag der handler Sexpanelet om at flirte. Både online og offline, og om grænser i forhold til at flirte, hvornår noget er for meget, og hvornår noget er for lidt. Og til at snakke om det her lækre emne, der har jeg det her lækre panel siddende klar, som jeg ved har masser af erfaringer med at flirte, både på godt og på ondt. Robin, du er den ene del af dagens panel. Velkommen til. Tak. Og Lior, du er den anden del af dagens panel. Velkommen til dig. Tak skal du have. Også. Og til dig, der kigger med derhjemme, hvis du er vild med Sexpanelet og krop og sex og flirt osv. og vil have endnu flere tips til det, så giv lige subscribe-knappen et klik, så får du alle de nyeste afsnit af Sexpanelet direkte i dit feed. Hey! Robin og Lior, vi skal som sagt tale om flirt, og vi har fået sendt 2 spørgsmål ind af nogle seere. Og så har I vist nok også lovet at komme med nogle flirtetips, som vi skal nå til lidt senere. Det glæder jeg mig meget til. Lad os springe direkte til første spørgsmål, og det kommer her. Det første spørgsmål, vi har fået, det kommer fra en 21-årig mand, og ham kalder vi Neil. Og Neil, han skriver sådan her. Hej med jer, Sexpanelet. Jeg har noget kørende med en pige, som i fredags sendte et billede næsten uden noget tøj. Og mest bare for sjov sendte jeg det til min kammerat. Men nu er jeg bange for, om hun kunne finde ud af det og blive sur. Jeg har sagt det til min ven, at han skal slette det. Skal jeg gøre mere? Okay. Tak for dit spørgsmål, Neil. Gutter, det som der er på spil her, det er, at Neil er en lille smule tvivl, om han er gået over stregen her. Og jeg har læst lidt op på lovgivningen i forhold til det her, og Neil har ikke nogen sådan særlig god sag, fordi det er faktisk ulovligt at videresende nøgenbilleder, uden at have fået lov først. Så altså, det, sådan er det bare. Det dur ikke. Men vi skal snakke lidt om detaljerne og de ting, han spørger ind til. Så lige over vil jeg lige starte med at spørge dig. Har du nogensinde prøvet at sende et nøgenbillede til en flirt? Ah, jeg vidste, du ville spørge. Der må jeg sgu nok sige ja. Jeg har sendt det, da jeg var 15 år. Altså teknologien dengang, det var jo noget helt andet. Så jeg har sendt det mest pixelerede billede, du overhovedet kunne forestille dig. Det var firkanter til Amanda. Men man kunne se min pik, eller den var, min pik var der. Jeg ved ikke, om man kunne se den, fordi det var så, du ved. Men ja, det har jeg var meget, meget... altså, men jeg følte lidt, jeg skyld, fordi hun har sendt så mange af sig selv, og så tænkte jeg, må jeg hellere sende et tilbage. Okay. Så ja, det har jeg. Hvis nu Amanda sendte det videre til en tredje person, ja, hvordan ville du så have det med det? Jamen, det ville jeg da have det dårligt med. Altså, jeg går ud fra, når vi har en relation, så er det mellem os. Så jeg ville da blive sindssygt ked af at finde ud af, at hun har sendt det til alle sine veninder. Mm. Ligesom lige over, så ville jeg føle mig meget grænseoverskridende, fordi det var ligesom noget, vi havde med hinanden. Mm. Okay, så Neil, han har ret god grund til at... have lidt dårligt smil. Ja, ja, okay, men det fornemmer vi jo ligesom også, at han har. Mm. Og han har jo også skrevet til kammeraten, om ikke kammeraten bør slette det. Robin, kender du det her med, at man har gjort noget, som ikke nødvendigvis er i ond tro, men som man så fortryder bagefter og altså, ja, har det dårligt med? Ja, og vi kan alle sammen komme til at gøre noget. Han har jo bare været glad og vil vise sin ven, hvilken dejlig dag han skriver med, og hvor cool hun er at sende billede til ham. Jeg vil selvfølgelig, hvis jeg var Neil, være 100% sikker på, at hans kammerat havde slettet billedet. Og jeg ved ikke, om han burde sige det til hende pigen. Ja, det synes jeg er et godt spørgsmål. Ja. Mener du, at han bør det? Jeg ved ikke, om det faktisk ville gøre ham som et godt menneske. Han ligesom indrømmer det overfor, at han er helt ærlig over, at han har gjort det. Og også forklaret, at han har sagt det til venner, at han skal slette det. Lige over, hvad mener du, skal han sige det? Det kommer an på, hvordan deres relation er. Fordi han kan vælge at sige det, og så er det bare at være ærlig og sige, bror, jeg er sindssygt ked af det, men jeg blev så glad for det billede, du sendte mig, og jeg ved godt, det var virkelig dumt. Jeg kom til at sende det til Jonas, og jeg har skrevet til ham, han har lovet, han har slettet det. Sorry, det er jeg virkelig ked af. Og den anden mulighed er at lade være med at sige noget og tænke, jeg stoler på Jonas, billedet er slettet, nu snakker vi aldrig om det igen, og så... altså, det kan også være en mulighed. Så det er lidt op til ham, hvad han altså, at vurdere. Men for mig, jeg ville føle det rigtig rart, at han sagde det til mig, at han havde kommet til det faktisk. Mm. Så han ville have fået credit hos mig, hvis det var en, jeg havde sendt et billede til, og han havde været sådan, hey, undskyld, jeg kom til det. Hvorfor ville han få credit for det? Hvad er det gode ved det?
Fordi han ligesom indrømmer, at han har begået en fejl. Han er ærlig, og han viser også en tillid til mig, at han kan, sige, at han har begået en fejl. Hmm. Vil du have det på samme måde? Vil du gerne have at vide, hvis nogen havde sendt et billede videre af dig? Ja, og det er så der, at vi ligesom viser, at det kan være forskelligt. Fordi jeg tror faktisk, at jeg vil have det fedest, ved ikke at vide det. Fordi hvis det var sket, og hun havde sendt det videre til en veninde, og veninden havde slettet det, så behøvede jeg heller ikke at vide det. Så det repræsenterer ligesom meget godt, at der ikke er noget rigtigt at gøre her. Ja. Men det handler ligesom om relationen mellem de to. Inden vi sådan runder det her spørgsmål af, så vil jeg gerne sådan vide jeres mening omkring nøgenbilleder lidt mere generelt. Altså, lad os forestille os, at jeg sidder derhjemme. Jeg er måske afklædt og føler mig lidt lækker, finder mobilen frem og stiller mig en spændende positur, måske en bredstående, og tager et nøgenbillede af mig selv. Så er jeg klar til at sende det til min fløjt. Men så kommer spørgsmålet, hvordan ved jeg egentlig, om det er ok at sende det her nøgenbillede afsted til min fløjt? Har du en mening om det lige over? Hvordan mærker man, om det er okay at skyde afsted? Altså, det handler ligesom om at mærke situationen. Har du en fræk fløjt med din kæreste, som har været i Jylland i 3 uger eller et eller andet? Jo, måske er det nice at sende et billede der, men de der spontane, men det ved du måske bedre, de der dick pics, der kommer fra en eller anden fra Instagram, du ikke aner, hvem er, det er ikke nice. Jeg vil sige, det kommer meget an på situationen, om det er din kæreste, om det er en fløjt, og om I har en eller anden, I allerede har en billedveksling kørende, men det der med bare at sende en pic eller en pat eller sådan noget ud af det blå, det synes jeg personligt ikke er særlig nice. Robin, har du prøvet at få sendt en pic eller en pat ud af det blå? En pic. Du har prøvet, ja. Ja, et par gange. Ja. Hvordan er det, hvis det kommer sådan, som de overbeskriver det, uopfordret? Det er jo bare sådan in your face, og det er grænseoverskridende. Jeg tror, det bliver den samme følelse, som at en mand sprang ud foran mig på gaden og viste sit lem til mig. Et godt råd er måske ikke kun at sende et billede af kønsdelen, men måske mere et billede, at du lige kommer ud af badet, og du er frisk, og så et billede spejlet med lidt afdæmpet lys, hvor at du behøver ikke at have det største jern på. Du kan også bare være dig i al din dejlige nøgenhed, og det er jo bare lækkert. Okay, så det er også noget med at kunne, så kan man sige, gøre det lidt trinvist. Altså for mig, så vil jeg starte med først at sende et billede af min ben eller mine fødder, og så ligesom gå længere op og så mærke efter, okay, hvordan var responsen der? Klart, klart. Ja. Okay. Eller så være helt ærlig og bare spørg. Ja, ja, ja. På den vej. Lad os så sige, at jeg faktisk sender et billede. Og det er måske ikke full-blown penis, men altså, der er i hvert fald et nøgenbillede af en eller anden art. Men så opstår der måske en nervøsitet, som mange kan kende, som er, hvordan kan jeg have tillid til, at det her ikke bliver sendt videre? Kan man på nogen måde vide sig sikker på, at det, man sender, ikke ryger afsted til en tredjepart? Nej, det handler bare om at stole på hinanden. Ja, ja. Det handler om tillid. Ja. Ja. Det er ligesom at fortælle en hemmelighed. Du kunne ikke være sikker på, at den bliver holdt mellem os to. Den kunne lige så godt ryge ud, så det handler om at stole på hinanden. Klart. Ja, tillid. Ja. Den frygt der skal jo ikke bremse, at man flytter og har det sjovt. Altså, det, selvfølgelig kan det ske, men det er et spørgsmål om tillid, og man skal vel stadigvæk føre den af og flytte derudad. Ja. Ikke? Ja, endelig. Altså, jeg har gjort det meget ved, ligesom, fordi jeg har haft forhold med nogen, som har boet langt væk fra mig, så for at ligesom holde gejsen oppe. Så ligesom, og så synes jeg, det er lækkert, også især hvis det er lidt humoristisk billede, man har det sjovt med det, at det ikke kun er sexy, men der er også bare lidt humor med det. Og jeg tror altid, jeg har haft den tanke af, okay, hvis den her person deler det videre, så er det ikke mig, der har gjort noget galt, så er det dem. Og så hvis der er nogen, der kommer til mig og har sagt, om vi har fundet dine billeder der og der, så jeg tror ligesom, jeg har lagt den på, det er deres skyld, så er det dem, der er ikke noget galt med mig, det er dem, der har gjort noget galt, og så vil jeg putte alt shame på dem. Ja, okay. Okay, hvis vi lige skal runde af. Neil, den gode Neil. Overvej at sige det til fløjten. Sikre dig, at din kammerat har slettet det. Yes. Og ellers er der vist bare at sige held og lykke til Neil. Yes. Hvis du har erfaring med at stå i Neils eller Neils fløjts sted, så giv en kommentar nedenunder i kommentarfeltet. Eller hvis du har en mening omkring det her med at dele nøgenbilleder, så er vi klar på at høre, hvad du mener. Okay, Leo og Robin, I er jo helt tydeligvis ret erfarne ud i den her verden af fløjt og sex og grænser og hvad har vi. Og derfor har jeg bedt jer om at komme med de bedste fløjtetips, I kunne komme på. Og Robin, vi starter med dine tips. Du skulle give de bedste tips til at fløjte med nøgenbilleder. Og lad os prøve at se, hvordan det gik her. Man behøver ikke at sende et billede af kønsdelen. Det kan også være meget frækt bare at tage step by step. Og starte med at tage et billede af noget brystkassen, eller noget benene, og måske
når samtalen fører derhen af, sådan gå længere op. Du kan også bare være super ærlig over for din flirt, og bare sige til dem, at du har lyst til at sende dem et billede af dig selv. Og når vi kommer til nøgenbilleder, så hold dem for dig selv, når du modtager et. Det er utrolig dårlig stil at give en gave, du har fået en anden person videre til en anden. Lior, du skulle give os dine bedste råd til at være en fed flirt, når du er i byen eller til fest. Og lad os prøve at tjekke dine råd ud her. Tag aldrig en afvisning personligt. Og bliv ikke sur, hvis han eller hun ikke reagerer, som du havde forventet. Ingen synes, den stiveste er den frækkeste. Så hvis du vil score, så hold lige lidt igen med tequila shotsene. Hvis du virkelig gerne vil røre den, du flirter med, så tag små skridt, i stedet for at gå direkte efter røven. Og hvis du er i tvivl, så spørg. Sådan gutter, så er de råd hermed givet videre. Så er det bare med at komme ud og flirte for hævet mobilbanditen op af lommen og af sted. Synes du, at alt det her med sex og kærlighed og flirt er interessant, og kunne du tænke dig at arbejde med det som frivillig, så kan du blive wingmate her i Sex og Samfund, og det kan du læse meget mere om under videoen. Okay gutter, så hopper vi videre til andet spørgsmål, og det andet spørgsmål, vi har fået sendt ind, kommer fra en 24-årig ung kvinde med navn Anja. Hej sexpanelet. Jeg var i byen sidste weekend og endte med at danse med en fremmed pige, jeg synes var ret sød. Hun grabbede mig ret voldsomt på røven, mens vi dansede, som jeg egentlig synes var ret frækt. Vi kyssede også lidt, men ellers skete der ikke noget. Da jeg så fortalte til mine veninder dagen efter, synes de, at det lød mega grænseoverskridende og for meget. Og nu er jeg blevet i tvivl om, det hun gjorde var ok. Hvad synes I? Tak for spørgsmålet, Anja. Rigtig spændende spørgsmål her. Vi har at gøre med en pige, der er lidt i tvivl, om hun reagerer rigtigt i situationen der på dansegulvet. Og lige over, har du haft svært ved at modstå fristelsen for at grabbe nogen på røven ude på dansegulvet eller til en fest? Ja, det er helt klart et svært rum at være i. Eller det har det været. Det har taget mig tid og finde ud af, hvordan man navigerer i det. Jeg var jo, som jeg tror, at rigtig mange drenge er, eller har været i hvert fald, bare fuld og glad og liderlig, og du ved, stor danset, og så var der en pige, der dansede med sin røv, og så tænkte du, den invitation, og så gjorde du det. Og så var der ikke noget ballade, altså hun blev ikke sur, der var ikke nogen, der sagde noget. Og så vidste du ligesom godt, så kunne du bare gøre det igen og igen og igen. Og så var der måske en, der blev sur. Men så var det bare sådan, slap nu af, og så kunne du bare blive ved. Og det var jo selvfølgelig problematisk, at det var sådan, det var. Men der var aldrig rigtig nogen, der fortalte mig, det var forkert, det jeg gjorde. Okay. Robin, har du prøvet at grabbe nogen på røven på dansegulvet? Eller i byen til fest? Eller? Ja. Men der håber jeg også, at jeg har fået en invitation til, at jeg godt måtte. En invitation? Hvad kan det være? Altså med, at man har kysset, og man holder om hinanden, og han eller hun ligesom også... Man mærker ligesom efter, bare ved at have en hånd hernede, okay, hvordan føles det, hvordan responderer de på det? Og kan man så ligesom gå ned og mærke efter med, at... Vi er igen ude i det trinvise her. Jamen det er det der med hele tiden at tage det trin for trin, og så også, og altså jeg tror også, det kommer så meget an på, hvad for en fest er det, hvad for en... Er det bare sådan en hyggelig flirt, eller er det meget sexet, og det kysser meget, og det er meget rør man meget ved hinanden, mens man danser? Og det er virkelig med hele tiden at mærke, hvor er den anden person? Og så ligesom, ja, mærke, hvad gør den anden? Trækker den anden sig lidt tilbage her? Fordi det kan være så individuelt for fest og person, hvor grænserne rykkes hen, eller ikke gør det. Mm. Lad os prøve at vende tilbage til Anjas situation her. Hun er jo i tvivl om, hun reagerer på den rigtige måde. Hun står derude på dansegulvet, og hun danser med den her flirt, som på et tidspunkt efter de har kysset, går efter det her ass-grab. Og først på bagkant bliver hun så i tvivl om, det var grænseoverskridende, efter hun har hørt venindernes reaktion. Robin, er man slutty, hvis man giver nogen lov til at tage en på røven? Nej. Nej? Nej. Okay, det må du gerne uddybe. Hvis hun følte... Det kan også, nogle gange kan man godt blive tvivl bagefter, når man hører nogle andres meninger, og de synes, at det var lidt for voldsomt. Og var jeg måske, så skulle jeg have sagt nej. Men det kunne faktisk godt være, at hun godt kunne lide det, og synes, at det var helt okay, og stemningen bare lagde op til, at det var... Og hun selv måske også
hun bare godt kunne lide det. Jeg synes, alt tyder på, at hun kunne lide det. Hun godt kunne lide det, så derfor så tænker jeg på, så var det måske, der er ikke noget galt med det. Lige over, hvordan mærker man, om ens flirt er klar til at få et numse-grab lagt ind over sig? Ja, det er jo svært at give sådan et svar på det, fordi det er så individuelt. Ligesom i den her situation kan det jo godt være, at det har været en god oplevelse, men for veninderne kunne det måske have været en dårlig oplevelse. Så det er meget svært at sige, at give et svar på, hvordan man mærker det. Men hvordan gør du, når du står hvordan gør jeg? Ja, står der og ser dejligt ud, spændende for ja, hår? Altså, jeg kigger efter de små, du sagde også før, de små skridt, eller de små tegn, de små sådan, kigger hun intens på mig med øjnene, holder hun mig på siden, har vi kysset? Vender hun sig om demonstrativt og stikker røven op, eller sådan, du ved, prøv at finde de små, og så ryk lidt ad gangen. Mm. Og så er det okay at gå langt og finde ud af, jeg er gået for langt, og så trække dig tilbage igen, og ikke tage det som en afvisning og blive sur og ked af det, og så gå fra det hele og sige, så fuck det, men så sige, ups, eller hvad man siger det, men lige tænke, der gik jeg lige for langt, og så lige gå et skridt tilbage igen, men de der små skridt, Det er jo en dans. Det er jo en lille sensuel paringsdans, ikke? Altså, og måske heller ikke det er jo det fløjt, er. Altså. Ja, og så måske heller ikke tage det som en tabt aften, hvis du ikke får lov til at tage ind på numsen. Så vil det være, okay, det kunne være, at vi mødes en anden dag og danser, hvor jeg kan få lov til at tage ind på numsen. Jeg kan godt lide at blive taget på numsen. Af nogen, jeg har givet det lov til. Så der har jeg jo bare taget deres hånd og sat den på min numse. Okay, ført hånd, simpelthen. Ja, ja. Altså, vi ikke være bange for at vise, hvad man godt kan lide. Og så igen, så skal jeg så også mærke efter, om han ville føle, at det var grænseoverskridende. Så det er jo ligesom igen, at jeg skal mærke, okay, hvor er vi henne? Jeg selv, da jeg var yngre, kommet til at gå over nogle fyresgrænser. Blandt andet fordi, at jeg tror, eller at jeg og mange andre piger egentlig er blevet opdraget til en følelse af, at det kun er pigers seksualitet, der skulle blive beskyttet. Mens at fyre havde en meget stærkere seksuel drift, og derved har vi ikke noget overskridt, fordi de vil altid have lyst til sex. Og den har du overskrevet nogle mænds grænser? Jeg tror, det har været den måde, jeg tænkte, han er interessant, og så har jeg ligesom lægget virkelig meget op til ham, og sådan uden helt at mærke, at han faktisk ikke havde lyst til mig. Og han havde svært ved måske også at sige fra, fordi at, jeg ved ikke, om det er alle fyre, det er jo den der historie, du fortæller med, at fyren altid har lyst til sex, som jeg også kan kende fra mit liv. Hvor at hvis jeg siger nej til dig, så er jeg jo mærkelig, fordi jeg burde altid have lyst. Ja. Fordi det er det, du har fået at vide altid, det er det, jeg har fået at vide altid. Så jeg kan også godt kende det der med måske jeg har fået overskrevet nogle grænser, men jeg har aldrig rigtig kunne sige fra. Og det er også noget, jeg har filtreret, fordi det for mig har det været forkert et eller andet sted. Jeg tror også rigtig mange glemmer, når man flytter, at det handler om begge to. Det handler ikke om, okay, jeg vil det her, og hun er, eller han, ham der vil jeg. Altså, at det en flirt er ikke, det er ligesom man snakker meget om nu efter MeToo, at om så må man ikke flirte mere, for så er det lige pludselig, så kommer man over nogens grænser. Men det gør man ikke, hvis man bare hele tiden er med den anden. Ja, og hvis du går over personens grænser, så man jo kommer til. Altså, fordi du vil 100%, når du går ud i livet, komme til at overskride folks grænser, fordi folk har forskellige grænser. Du aner ikke, hvad der skal til for at gå over dem. Men hvis du gør det, så også være respektfuld omkring det. Altså sige, sorry, det er jeg fandme ked af. Og ikke blive sur, og så ikke tage det som et angreb på dig, men være sådan, det er jeg sgu ked af, det må du virkelig undskylde, det var virkelig ikke min mening at undskylde, og så videre. Ja, ja. Fordi selvfølgelig kommer vi til at overskride hinandens grænser, og det er nævligt at tro, at vi bare kan gå ud og spørge om lov for alting, og det skal vi jo heller ikke gøre, men det er at finde balancen i at rykke lidt ad gangen og være respektfuld, men også at tage en chance, men også at sige undskyld, hvis man går for langt. Altså, jeg ville også synes, det var utroligt tiltrækkende, hvis jeg var sammen med Leo, og han gik over min grænse og ligesom gav udtryk for det, at han kunne være sådan, hov, sorry, jeg blev lige revet med. I virkeligheden så lyder det faktisk til, at Anjas aften er skrevet meget frem. Det lyder som en virkelig god aften. Ja, den skabelon, som I faktisk sætter op, ikke? Den her trinvise. Jeg er lidt jaloux på Anja. Hun lyder ret nice. Altså, det vi siger til Anja, det er, at hun skal bare flytte videre med god samvittighed. Ja. Og yes, tak for de gode råd, gutter. Det var simpelthen sexpanelet for den her gang. Det har været en kæmpe fornøjelse at have jer med. Hvor har I bare været skønne. Tak. Ja. Lior, tak fordi du ville være med. Selv tak. Robin, tak fordi du ville være med. Selv tak. Og dig, der har kigget med til den bitre ende. Tusind tak, fordi du gjorde det. Vi ses. Hvis du vil se mere fra os, så kan du bare klikke her, her, her eller her. Hej hej.